Nå, men vi ses senere, skat. Vil du ikke lige huske at gå på apoteket og købe det der creme til mine fodvorter? Jo, det kan du tro. Fedt. Husk, vi skal spise hos mor og far i aften. Ja, selvfølgelig. Nå, vi ses. Ja, vi ses. Hej. Så godt.